Med denne sikkerhedssko fra Vismo får du en unik komfort. Du får en ekstra light slidsål. Du får Energy 55 dødeabsorbering og en PU indlægssål. Disse tre komponenter gør, at du vil opleve, at du er mindre træt efter en lang arbejdsdag. Skoen den er let. Den er fleksibel. Og hele overdelen er lavet tekstil, så du undgår svedige fødder. Skoen har bordlukning, så du kommer nemt ind og ud af din sko, og som spænder ens hver gang du tager den på.